fra, kan I høre havørn springe nu. Det tror jeg faktisk også, ja. Prøv lige at høre. Den kommer faktisk ikke lige tættere på vandet, tror jeg. Nej. Fantastisk. Det er det gode ved kameraen, ikke? Jo. Det er... Hvad er det her? Vil vi have et strandsommerhus? Så kører vi ned til stranden. Vil vi have en, et sommerhus ned til havnen? Der kommer lige nogen af vores venner, der sejler ud. Er det dem? Jeg er ikke sikker. Men tikket vejr sejler ud i. Ja. Men det er rigtigt. Så blev det bare havnehytten. Ja, havnehytten og skovhytten. Ja. Fjordhytten. Ja. You name it. Ja, Sverigehytten, Norgehytten, Hollandhytten, Kanalhytten. Godmorgen, skulle du have sagt. Ja, godmorgen. Siden det gik så godt med hav- og fiskeriet i går, så tror jeg lige, vi skal prøve at se, om vi kan gentage det i dag. Bare lige den her. Og så den er den fanget ind i går. Så den får lov til at prøve det igen i dag. Der var en efter. Men den spiste den ikke. Grunden til at jeg ser sådan her helt nede ved stangen helt nede, men hvis jeg får linen for højt op, helt at begynde at trække ind helt herop, så vil den komme helt op til overfladen. Og det vil jeg. Det kunne godt være lidt nede i vandet. Jeg tror jeg skal hente den lange stang i stedet for. Det er lidt nemmere end at sidde sammen. Hold da kæft, mand. Jeg kunne lugte helt herinde fra. Er det rigtigt? Ja. Ja. Eller dufte. Dufte hedder det vel. Ja. Åh, mand. Det ser godt ud. Ja, det gør det. Ja. Og det er en god fisktur. Ja. Men nu kan du lige spise din morgenmad, så kan du komme ud og fiske igen. Ja. Det er dejligt, når det bøjer i stangen. Det er bare krab så dejligt, når det springer af. Men der er masser af havørn, og der er masser af tobis. Så det må jo være derfor, at havøren er derhen. Mm. Jeg ser jo på, at jeg kan direkte med salten. At vi skal have lidt flere fisk i fryseren i dag. Ja. Ikke? Jo. Ellers må jeg jo komme hen og fange den. Nu var det jo med min stang, du fangede den i går. Og mit blink. Ja, det var det. Hvad fanden er det her? Jeg tror, vi skal en båd med op. Ja. Det var om søndag. Det er jo godt, det går tiden. Ja. Så har jeg lige gjort kameraen ren. Jeg kan godt lide, at når man kommer hjem, at den egentlig er rengjort og klar til næste eventyr. Sådan. Jeg støvsuger den selvfølgelig først, når jeg kommer hjem. Men lige nu, så er den lige tørt af på overfladen, og badeværelset er lige gjort. Og når vi så lander hjemme i aften, så er det hurtigt at tømme den. Det er faktisk ret. Så nu vil jeg faktisk tage ud på havnen og se, om han er ved at hive en havørre ind. Der kommer han jo. Jeg kunne ikke finde ham. Men der er også nogle toiletbygninger derovre. Er der en, der springer? Den skal vi da have med hjem. Hvor er min stang? Det er vinderstangen. Så overlader jeg lige fiskeriet til Susi. Ja, der er en havørre lige hernede. Der er en havørre lige dernede, den svømmer. Jeg svømmer dernede. Ja, jeg vil gerne have den. Så fang den lige. Jeg går
Jeg går op i bad. Jeg går op i bad. Så har jeg lige været i wellness. Lige fået et bad. Det var dejligt. Så vil jeg bare lige vise her. Det er wellness. Wellness-rummet. Og hvad er det her? Vi har en skraber hernede. For ligesom... Nu ringer telefonen. Skal jeg vide, om hun har bedt? Lad os høre. Hallo? Tag lige nogle blink med, fordi der vil ikke bide på den, jeg har. Nu har du den flere gange. Det er i orden. Jeg tager nogle blink med. Gør det. Det er det godt. Hej. Nå. Jeg skal lige have nogle blink med den af. Det er fordi, hun står nemlig. Hun har overtaget fiskeriet for mig her. Nå, det vil komme frem. Det er, at... vi husker lige at få tørret af med den der også skraber der. Og så har vi sådan en dims her til at se fast i loftet derhen. Og den er faktisk fantastisk god til når man lige skal have tørret håndklæder. Så bare lige op omkring den. Og så lukker jeg lågen til. Her. Og så det håndklæde som jeg har på gulvet. Det hænger jeg lige op over lågen. Jeg har faktisk en mere herude på toilettet herude. Der har jeg en mere, som jeg kan tørre tøj på. Men den bruger jeg ikke, fordi at, ja, vi bruger jo toilettet så tit. Så ja, så det er jo sådan, vi gør det. Så fik jeg lige lidt virkelig med. Nå, jeg skal have tøj på, og så skal jeg ud og aflevere nogle blink til Susi. Når hun kan fange nogle fisk. Hvad er det, du har på der? En havørred. Det er sat ned med en havørred. Flot, blank en. Jeg er lidt i tvivl om størrelsen. Ja. Jeg tror, den er for lille. Ja, den ser lille ud. Ja. Men den er en flot, blank en. Ved du, hvad man kalder den? Kalder man for en overspringer. Fordi den ikke har været oppe i jorden. De flotteste er de flotteste. Ja, selvfølgelig. Det er jo også her ved havet. Ja. Hvad var det, der var galt? Hvad der var galt? Ja. Hvorhen? Med skuffen. Nå, jamen der var drøbet vand ned i. Men nu har jeg haft alt ud, og den er så tør heroppe. Jeg ved simpelthen ikke, hvor det er kommet fra det vand, der lå nede i skuffen. Nej. Men Det er jo, vi prøver at se, om vi kan finde ud af. Ja. Ja, og som man kan se her, så er det ikke bare fordi, at det er en ny vogn, den er et år gammel. Så er der stadigvæk problemer med forskellige ting. Så. Det er der. Så ja, så jeg skal hjem, og jeg har skrevet noget på min list med things to do. Yes. Ja, så det gør jeg, når jeg kommer hjem. Oh. Der var lige et ordentligt prosit fra SB Larsen. Ja. Nå, men vi er kommet, vi er færdige med fisk for i dag. Det bliver til 2 havørreder mere. Godt nok for små, så de røg ud. Sådan at næste gang vi kommer, så fanger vi dem, så de bliver større. Og så er det klar. Og mit forslag om kaffe her blev stemt ned, så den tager vi, når vi er kommet frem til færgen. Når vi venter på færgen. Ja, nu er det godt sket, at det blev stemt ned, men nogle gange så har jeg jo også den der lidt, hvad skal man sige, overblikket. Vi kan lige så godt sidde i den anden havn og få kaffe og frokost, og så ikke skal skynde os. Så har vi jo tjekket ind. Ikke, Hans Harald? Ja vel. Nå, men vi kører fra Ballenhavn nu. Fantastisk havn. Lille og hyggelig, synes jeg. Ja. Ja. Og de lokale er mega søde. Og her uden for sæsonen, der har vi bare det hele for os. Det er dig. Ja. Han er lukket nu min gode butik her. Den åbner først næste år. Ja. Og restauranterne, de lukker vist den her lige. Og jeg tror, at brugsen lukker nu også. Ja. Og ja, det er tidligt. Ja. Det er skørt, ikke? Hvis der ikke er kunder til det, så åbner jeg nødt til. Hvordan føles det? Hvordan føles det egentlig at have fanget sådan nogle havørreder, du har jagtet? Ja, totalt ovenpå. Er det nogen, der skal have nogle fiskeråd omkring at fange havørreder, så bare skriv til mig eller ring til mig. Så skal jeg nok lige hjælpe guide den rigtige vej. Men jamen, jeg synes ikke rigtigt, jeg fangede nogen. Jeg synes stadig, at jeg fik nogle råd. Jeg synes det altså, du skiftede min blik hele tiden og sagde, kast langt, kast kort, træk hurtigt, træk langsomt. Jeg fik
en skid på, men jeg fik masser af hug. Så må ikke godt, at det lykkes for mig en dag. Jo, det kommer. Det kommer vej. Nå, vi kører mod hampen. Det gør vi. Så er vi ved færgehavnen, hvor vi venter på færgen. Den kommer om halvanden time. Er du vel med? Ja. Hvad er du i gang med? Jeg laver lige nogle rugbrød her. Fordi der går jo lige lidt inden vi skal med færgen. Ja. Og jeg er sulten. Mit forslag omkring pomfritter på færgen blev stemt ned. Jamen, det er da utroligt så ufornuftigt, du er. Ja, så jeg skal have rugbrød. Du skal have lækker mad. Ja, jeg skal det, nok lave det. Det ser dejligt ud. Så tænker jeg nok, vi skal dele en cola. Ja, det kunne vi så. Dele. To cola. Nej! Herre Traholt. Ja. Er det her bedre end pomfritter? Ja. Ærligt for jævligt. Ja, jeg ser lige kigger på nogen ude i junglen, der har lagt et net i en å, og så er de tvunget nogle fisk derinde. Nej. Så det skal jeg lige se, hvordan det kommer til at gå, om de fanger noget. Men jeg bruger jo ikke net. Nej. No. Jeg fanger jo fisk på en naturskånsom måde. Og i naturhavet, som jeg har sagt. Og i naturhavet. Ja, økologisk. Naturhavet. Okay, det er jorden. Den er... Bon appetit. Bon appetit. Så er vi i hånd. Så kører sushi camperen. Jeg lige kan aflaste dig lidt. Ja. Men det vil jeg også gerne. Ja. Og jeg er faktisk rigtig glad for, at du gør det. Det er godt. Ja. Jeg vil bare helst ikke køre den, når det stormer. Nej. Nej, lige præcis. Hvorfor? Fordi det er en Det er en gyngehest. Mm. Den er simpelthen så vindfølsom, den her. Ja. Men det er jo det. Vi kan ikke både have en stor, lækker, flot bil, der har det hele, og poppe det ind i en lille vel. Nej, der er noget, vi skal gå på kompromis med, hvis det er. Mm. Ja, nok. Ja. Det vil vise sig i næste uge. Ja. Der udløber kontrakten. Der udløber leasingkontrakten, så skal vi købe den fri. Men vi ved ikke rigtig helt, om vi vil bytte den væk, eller hvad fanden vi vil gøre. Men eller om vi vil beholde den, eller vi sælger den og køber en båd. Nej. Nej, det gør vi ikke. Det har vi. Det vil vi faktisk også gerne have med. Så er der nogen, der vil købe en båd, så. Ja, lige præcis. Ja. Nå. Ja. Vi finder ud af næste uge, men det kunne fandme være rart. Vi skal jo tage en beslutning, om vi køber den, når det er nok. Ellers tager vi en bund leasing med, det ved jeg ikke. Det vil være rart at få det afgjort, så vi skal gå der. Lige fordi præcis. Vi har faktisk også nogle ting, vi gerne vil have lavet lidt, vi skal beholde. Ja, lige præcis. Nå. Men det kommer der et afsnit om. Det er, så skal den opgraderes. Ja. Og det skal den bare. Og det kommer en masse andre ting. Vi gider ikke det her strømproblem. Nej. Men det kommer i et andet afsnit. Det gør det. Ja, så laver vi et helt afsnit om kun opgradering af bussen. Kommandocentralen skal opgraderes. Ja, selv manden. Ja. Lige præcis. Så. Ja. Vi er hjemme om en halv time. Ja. Og Susi kører. Yes. Ja. Ja. Og jeg holder ved. Hold nu bare med. I got 21 reasons why I do. I'm coming back home.
Woohoo! Ekstra nummer, ekstra! Back home. Og som du kan se, så har jeg lige taget min kasse ud med mit udstyr. Og Susi, hun har hængt sådan en grøn pose her på, fordi så får hun nemlig leveret en helt ny grøn rulle med poser. Rulleposer. Rulleposer. Ja. Der er noget, jeg skal tage? Ja. Nej. Okay, så skrider jeg. Mad. Så dumt. Nu skal jeg have mig. Så skal det bare ind i køleskabet og fryser. Ja, det kommer til plads. Og når det er i sådan nogle bøtter der, så er der system i det. Og så siger Susi, at så er det bare nemt. Så er hun allerede startet. Og ja, jeg har måske ikke helt så store ønsker om at komme ud til dig. Hold op. Der. Men du har heller ikke gjort det frygge færdigt. Sidste gang, du sagde, at vi er i gang med det. En, der har stået brudt. Jeg forsvinder. Kæft. Jeg bakker lige. Så er der mad. Det var hurtigt. Yeah. Skål. Skål. Vi skulle have haft hotdogs til aften, men det fik vi også her den anden dag, så fuck it. Vi lover sgu lige hurtigt en pasta carbonara. Det dufter godt. Ja. Skål. Ej, skål. Du starter. Tak, tak for mad. Velbekomme. Det er... er faktisk helt fantastisk, når vi kommer hjem fra tur her, at vi er ved at begynde at falde ind i de der rytmer der. Hvem gør lige hvad, og så når der... I dag der gik de sat med stærk, med at få den tømt. Ja. Og jeg kan se, hvis jeg kigger ud, så... Den første maskine er hængt op, og næste er i gang. Så det går sat med stærk. Ja. Men det er jo igen det. Det bliver man jo bedre og bedre til. Men vi kan også godt lade noget mere ligge derude og sådan noget der, men det er bare lige så rart. Lige få det ind og få styr på det, og så, når det er, så pakker man lige hurtigt til. Så ved man, hvad man har. Der ligger ikke noget gammel mad. Ja. Det er en god ting. Ja, lige præcis. Ja, så nu er vi mætte og trætte. Ja, og vi har til i morgen, kan jeg se. Ja, det har vi. Det var dejligt. Fedt, ja. Vi har også et travlt program i morgen, så det er dejligt med rester. Ja, det har vi. Ja. Det er godt. Tak for i dag. Selv tak. Tak for en god tur. Det er lige meget. Havreturen. Ja, sådan er. Oh,